På et tidspunkt, når man er færdig med at lave sit site, eller hvis man allerede fra start har data fra webhotellet, så skal man have lavet en forbindelse, sådan så man kan lægge filerne op på sit webhotel. Og jeg prøver at gå herind en gang. Site, og så siger jeg Manage Site, og jeg går ind i site Futurecom, som er det, jeg vil arbejde med, og siger Edit. Så skal jeg have fat i den mulighed herovre i menuen, der hedder Servers. Når jeg kommer herind, så skal jeg oprette en server herinde. Og det her vindue, det ser vældig forvirrende ud. Når du er nået hertil og skal udfylde det her, så gælder det om at holde tungen lige i munden. Den første servername skriver, hvad du har lyst til. Det betyder ikke så meget, fordi det er kun navn til internt brug. Connect using FTP, det er det næsten altid. Der er herover forskellige andre muligheder, men det står på den mail, du får fra webhotellet, hvad det er, du skal benytte dig af, og ja, i 10 ud af 10 tilfælde, der er det FTP. FTP-adresse, det er det sted på nettet, hvor dit web skal ligge. Det hotelværelse, du har købt på webhotellet, med andre ord. Og nu siger vi, at jeg har fået en mail fra webhotellet, hvor der står, at FTP-adressen hedder minweb.dk. Username, ja, men det ligner som oftest FTP-adressen, og password, det er et eller andet, som man så får fra webhotellet. Root directory, public_html som oftest, men du kan sagtens klare dig uden, den er ikke så vigtig. De vigtige, det er de her tre, FTP-adresse, username og password. Hvis ikke du udfylder det helt rigtigt hver gang, så går det her galt. Når du er nået hertil og har indtastet tingene, så er der tid til at prøve at klikke på knappen Test. Når du klikker på den, så tester Dreamweaver, om der er forbindelse op til dit webhotel. Og hvis ikke du har gjort det helt rigtigt i de her tre, så siger den, at der ikke er forbindelse. Og så er det jo så tid at teste nogle nye ting ind, eller prøve igen. Men på et tidspunkt, så lykkes det for dig. Så klikker du på Test, og så er der forbindelse hele vejen igennem til din webserver. Når du er nået så langt, og du har fået succes med din forbindelse, så klikker du på Save her, og Save her, og så lukker vi lige den her. Når du er nået hertil, så er det på tide at kigge lidt herover, fordi indtil nu der har vi kun haft den på Local View, men du vil kunne bruge den her knap Connect to Remote Host for at forbinde til dit webhotel. Du kan bruge herover med Local View, kan du skifte til Remote Server. Du kan bruge den her knap til at ekspandere vinduet, sådan så du ser både de lokale mapper, men også hvad der ligger op på serveren. Det svarer jo næsten til at kunne se 2 mapper i stifinder på samme tid. Du kan bruge den her knap, så du kan lægge filer op på serveren første gang. Du skal lægge noget op, så klikker du simpelthen her, og bagefter her, så du uploader det hele. Du kan hente filer op fra serveren, men du kan også synkronisere. Det vil sige, at den gætter, hvilke filer, der er nyere lokalt end op på serveren, og hvis du har arbejdet en 3-4 filer spredt ud over dit site, jamen så er det super praktisk at bruge den her, for så vil den genkende de 3-4 filer, og så kan du nøjes med at uploade kun dem, som du har brug for, kun dem, der er nyere op til serveren.